Velkommen til lodtrækning til DBU-pokalen under DBU Sjælland. Vi er kommet til fjerde runde. Der er 60 hold her i bowling, så vi skal have lavet 30 kampe, og holdene er fra her Danmarksserien og ned. Det er lavest rangerende hold, der får fordel af hjemmebane. Vi går i gang. Og jeg skal nok sige, hvis der bliver byttet rundt på det. Første hold oppe, det er Valsø. De får fordel af hjemmebane mod Snekkersten. Næste kamp. Det er Lundtofte. De får fordel af hjemmebane mod Karbæk. Så er det TFC Oldshaven. Som skal møde Måløv. Og der er det så Måløv, der får fordel af hjemmebane mod TFC Oldshaven. Næste kamp, det er Ølstykke. De skal møde Store Heddinge. Og der er det Store Heddinge, der spiller på hjemmebane. Så er det BSV. De får fordel af hjemmebane mod Fredensborg. Så er det B77 Rødovre. Og de får fordel af hjemmebane mod Glostrup. B73 Herlev. De skal spille hjemme mod Slagelse. Så er det et hold nede fra Næstvedegnen, Herlufsholm. De får glæde af Hillerød på hjemmebane. Helsinge. De spiller hjemme mod VB 1968. Frederikssund fra Sjællandsserien. De skal have en tur til Roskilde, hvor de skal møde Røde Stjerne fra serie 4. Ledøje fra Danmarksserien. De kommer på lidt af en køretur. De skal til Fuglebjerg, Sandved Tornemark. Så er det Frederiksværk fra serie 2. De får glæde af FC Øresund på hjemmebane. Og så er det Havdrup eller Holbæk United. Som skal møde Rosenhøj.
Så bliver det spændende her. Haslev FC fra Sjællandsserien. De får fordel af hjemmebane mod Ringsted. Så er det Kalundborg fra Danmarksserien. De skal møde et andet hold fra Danmarksserien, pulje 2, Greve. Så er det Jyderup, serie 2. De skal møde Benløse. Vi rydder lidt rundt herinde igen. Vi har følgende Liria fra Sjællandsserien. De skal en tur til Gørløse. Gørslev, siger vi endda. Gørslev fra serie 2, hjemmebane mod Liria. Så er det i Lyngby-området, det er Brede IF. Brede IF. De skal på en køretur til Sorø Freja fra serie 2. Så har vi Roskilde KFM fra Herdes. De får fordel af hjemmebane, og de skal møde Virum Sovenfri. Efter en kort pause her, så er vi tilbage, og vi ryster lige rundt. Vi skal have fundet de sidste 11 kampe. Spilles i uge 22, som sagt. Det er Bagsvær fra serie 2. De skal møde Brødeskov fra serie 2. Så er det IS Skævinge, ligeledes fra serie 2. Og de skal have hjemmebane mod BSF fra Sjællandsserien. Så er det Vemmeløv fra serie 3. Og de får glæde af Karlslunde på hjemmebane. Så er der ikke så mange muligheder tilbage snart, men vi har da i hvert fald Allerød fra Herdes. De skal have et lokalopgør stort set mod Humlebæk fra serie 3, og det er Humlebæk fra serie 3, der har hjemmebane. Så hedder det Tostrup fra Herdes. Og jeg gør det godt med lokalopgør i øjeblikket. De skal møde Tuse, ligeledes fra DS. De er i hvert fald begge to placeret i DS pulje 2. Så er der nogen, der skal til Sydsjælland. Der er det Vordingborg fra serie 2. De får glæde af Stenløse fra Sjællandsserien. Så hedder det Bjæverskov fra serie 3. De får lidt af en opgave mod Herlev fra Danmarksserien. Så er der fire kampe tilbage. Det er Solrød fra serie 1.
De skal på udebane mod Kokkedal fra serie 4. Tredje sidste kamp her. Ishøj BK fra serie 1. Og det er Birkerød, der skal en tur til Ishøj. Så er der to kampe tilbage. Som sagt, fjerde runde i uge 22. Herefter venter femte runde to uger efter. Og derfra der går man direkte over i DBU's første runde. Der er det Raklev, vi trækker op fra serie 2. Og de får hjemmebane mod Lejre. Og den sidste kamp i denne omgang, det er Avedøre fra Danmarksserien. Og sidste hold, de skal en tur til Albertslund, som dagligt spiller i serie 2. God fornøjelse!